Den pæne unge tandlægestuderende Thomas bliver gjort til enearving, men kun hvis han kan lide øl, piger og hornmusik. I Tandlæge på sengekanten om lidt. På seernes opfordring viser vi alle Bond-film fra Dr. No til GoldenEye. Bond. James Bond. James redder endnu en gang menneskeheden fra udryddelse. Why do you persist in rescuing me, Mr. Bond? Hans ærkefjende vil sprede et dødeligt virus. Oh, no, no, Mr. Bond. Kampen leder Bond ud på tynd is. This never happened for the other fellow. Men med lidt hjælp er han snart tilbage. Just a slight stiffness coming on. I tell you all about myself. Late. James Bond kavalkade agent 007 i hendes majestæts hemmelige tjeneste lørdag 20.55. I Bellevue på tirsdag bliver Dittes plads besat. De kommer til at flytte den ind i gården, det er ikke bedst. Hold da ferie. Søren Gerik er ude efter Orlando. Hvor er fiskemanden henne? Orlando! Orlando, Orlando, Orlando! Men han har allieret sig med storsmugleren Leon. Prøv at se det, hallo. Og Ice Girls er på toppen af iskiosken. Bellevue, det er her på TV3, tirsdag 22.50. De indledende runder af UEFA Champions League er i fuld gang. Efter ilddåben i den benhårde gruppe D blev Brøndby bogstaveligt talt reddet på målstregen mod Bayern. Bliver der mere at fejre for de gule helte fra Danmark? Du kan opleve hele kampen her på TV3. Cementer det kølige skandinaviske overblik støder sammen med det spanske ildsind. UEFA Champions League. FC Barcelona mod Brøndby. Onsdag kl. 20 her på TV3. Hans Georg Møller taler med Poul Dissing og Benny Andersen i Gorms Gæst i aften kl. 23. Nu er der dansk film. Her er Tandlæge på sengekanten. Værsgo og skyld.